Skål i kaffe. Så er det blevet søndag, og som altid, så går jeg og roder med nu alt mit lort. Og nu er klokken faktisk lige næsten ved at være 12, som lidt så skal ind og have noget at spise. Fordi jeg først lige kommet ud af værkstedet nu, fordi at de der åbne kødsøj, den der væg derinde i køkkenet der, det vil bare ikke tage en ende, men nu er dem tæt på, fordi at nu her i formiddag, så var jeg så genial at pille det der tilsætning af rundt omkring det der vindue der. Så fandt jeg så bare lige ud af den der overlægger, der ligger ovenover der. Så når jeg stod sådan og banke lidt på det her pus der, så sagde det sådan, duk, duk, duk. Det er godt. Så alt pusset blev lige rukket af den der overlægger der, så skulle jeg lige til at lege mur med sted igen. Ja. Så nu kan jeg så ikke rigtig komme videre med det, som jeg mener, jeg vil i dag, fordi at som bundstykke i det der vindue der inde i vores køkken, der ligger nogle fliser. Og det er sådan nogle dejlige, grimme grønne farver, nogen som jeg gerne vil have skiftet ud til noget andet. Det er sådan set meningen, jeg skulle have den pillet af, så jeg også lige kunne se, hvordan det ser ud nedenunder det. Men eftersom nu der nu står to stolper der, som holder min støbeform op på overlæggende vinduet, så kan jeg ikke gøre det. Men så kan jeg måske rode med noget andet noget, og det er så det, som jeg er i gang med her, fordi at nu har jeg lige fundet sådan en daily bajer, som ligger hernede her. Og så har jeg lige gjort min rundsav klar derovre af. Så når jeg har fået noget at spise, så skal det dame laves nogle lister. U 5 cm. Ja. Yeah. Så er middagspausen over, så nu jeg lige fik spillet lidt farming simulator. Så middagspausen blev lige lidt længere, end du under meningen. Så, men altså, det er der ikke nok med. Men nu er vi dem klar til at savne brejer, ja. Og nu er det også sådan heldigvis tør at være udenfor, så nu kan jeg nemlig få åben porten, så jeg kan have mine brejer her, når jeg lige får smidt de der to cykler der udenfor. Og ja, nu hvis der er nogen, der tænker på, hvorfor står der med sådan en bræt her, som er helt flækket alt muligt her lige her? Det er mit prøvebræt, ja. Og hvad skal du med de der brejer, der er lige savet op? Det får jeg at vide lige om lidt. Ja. Nicely, næsten tæt på ens. Og så har jeg en med her, som er i samme bredde. Ja. Og så har jeg så også en stumbri til at stå der bagved. Ja. Så nu er vi snart ved at være klar, tror jeg måske. Men det kunne godt være, at jeg måske lige skulle se, om jeg kunne få et lidt længere arbejdsbord her. Nu har jeg så min gamle dør til at stå derovre bagved. Det kunne måske være, at jeg lige skulle banke den oven på det her lille bitte bord, og så lige spænde nogle skruetvinger noget på. Fordi det her, det skal jo sådan set helst gerne kunne komme til at passe bare sådan nogenlunde. Og helst også gerne komme til at bare se sådan lidt pænt ud. Fordi det, jeg roder med her nu, det er ikke noget, som man behøver at se sådan helt vildt pænt ud. Fordi bare noget så næsten midlertidig. Okay. 140,3 gange 30. Ja. Mhm. Testing. Har vi så 25,8 her. Det er det med tæt å. Hvad så? Er I lige høje her? Er det fint? Det bliver alt bedre i hvert fald. Men det er godt nok. Ja. Igen, så bruger vi bare ned i bordet. For det gør ingenting. Og det er næsten lige.
Hvor dumme har vi så været her? 143,2. Ja. Og 143,5. Det er fint. Det er blevet bedre. Og måske så vipper den næsten heller ikke. Det kommer sådan på, at det kommer sådan på mit bord her er skævt jo. Ja. Hvad er så lige det her, jeg står og krøllet sammen her? Jo! Det er simpelthen Stens Kreative Værksteds histories laveste sokkel til skab. Ja! Yeah. Så er der måske nogen, der tænker og spørger, hvorfor skal den ikke være højere? Det er fordi, den kan ikke være højere. Nej. Og nu er der sådan set tilbage, og så ser jeg, om det der skram, eller det passer til min skab. Men det får jeg så ikke at se, fordi at nu står min skab jo indenfor. Ja. Men der mangler så lige en ting, som jeg så skal se, om jeg kan finde noget til at lave af lige, når jeg har fået den der fætter der ind i baggangen, og fået noget skab stillet ovenpå, og måske fået bare skruet sådan lidt sammen, så det bare lige står der. Ja. Det er blå farve, det skal helt ringen. Anne, hun lurer godt nok lidt. Nå, skal vi lige op nu, det der skab der? Ja, fordi nu har jeg lige tid til, mens mit pusseri inde på min væg, det tørrer jo. Ja. Nu mangler jeg sådan set bare lige at se, om jeg kan finde en eller anden plade, som lige kan tjene som midlertidig bordplade, inden jeg får noget købt, fordi nu burde jeg sådan set at tage min bil og så drøne ud til hjem og fikse eller noget, fordi nu er klokken kun lidt i tre. Men det gider jeg ikke lige helt, fordi at, nu er det jo igen sådan kun lige lidt midlertidigt, fordi vi skal lige se, om det virker. Så nu skal jeg prøve, at man kan finde et eller andet sjovt, som måske passer. Gav vide, om den bordplade, der står derovre bagved, måske passer. Det har været en eller anden hyldeting, sådan en fin grå en derovre. Det kunne man lige prøve at tjekke jo. Ja. Det er det, jeg siger, at man skal aldrig smide ud. Prøv at se her. 149. Ah, det er tæt på. Ja. Og så har vi så lige her. Dybt 41, i hvert fald i den ene ende. Hvad har du sagt den anden ende? Der har vi så også 41. Ja. Det er faktisk ikke helt lort. Den er ikke sådan helt vildt pænt herude kendt, når vi der sidder sådan et listeværk. Men det kunne måske godt gå, men der er så lige en anden ting, som måske er lidt træls. Det er jo, at jeg ved ikke, om man kan se det her, men den er ikke helt lige den her. Men man kunne selvfølgelig gøre et forsøg. Om nu, hvis man giver den nogle gode skruer, og man så kunne få den til at hoppe på plads. Nu har jeg så godt nok ikke skruet den der sokkel der fast på gulvet. Ind i baggangen. Nej, den står bare løs om på gulvet, men alle skabene er skruet sammen, ja. Og skabene er også skruet ned i soklen, ja. Nu er det så bare lige dem, der går. Den er så lang, som den er der. Men der er kun én måde at finde ud af det på, jo. Nu får den så at baller den der ind i baggangen, og så tager par limtvinger med, så kunne det måske godt være, at det der, det kunne lykkes. Ja. Nu ville det så måske være smart, hvis jeg havde haft sådan noget kantbånd til at lime på inderen her, men det har jeg altså ikke, men alligevel, det er stadigvæk bare lige noget midlertidigt. Måske. Nu er det simpelthen kaffepause. Og det er faktisk en rimelig godt for mig, med den der bordplade der er simpelthen bare lidt skæv i et. Bare lige bortset fra, at det kunne godt være, at jeg måske skulle have prøvet at måle den der bordplade på midten. Det fandt jeg så, da jeg lagde den op mod vægen, at det nok var sådan cirka over en halv centimeter savet skævt til. Og heldigvis så kan jeg ikke noget selv til, at den er savet skævt til, fordi det er ikke mig, der har savet den til i sin tid. Men nu kom den i hvert fald lige der. Nu har vi så tre ekstra skaber i baggangen, som så er blevet sådan et lille bordskab. Jeg tror faktisk egentlig, at det bliver sådan helt tosset. Når jeg lige får justeret hængslerne på de der låger, der sådan, det hænger nogenlunde lige af, for at skabene går ren og alt muligt andet, og for alt mit værktøj væk indenfra. Og nu tror jeg måske også snart, det er tid til at skinne og fjerne min støbeform inde ved mit vindue inde i køkkenet. Og det var det for i dag. Og måske kan det være, der er en chance for jer på farming simulator i aften. Ja. Yeah. Skål i kaffe!